alle sammen. Det er rigtig, rigtig, rigtig lang tid siden, jeg har hørt fra mig. Men det der med at starte efterskole, og du har ikke rigtig sådan et alenerum, hvor du bare skal sætte dig ned og filme og snakke til dit eget kamera, uden at folk de synes, du er mærkelig. Jeg har også lige snakket med min nabo ud af vinduet, og man kan altså bare høre, hvad hinanden siger. Så det har været sådan lidt akavet at skulle sætte sig ned og filme. Men nu har jeg en august favorit at se jer. Jeg ved godt, det er sådan rimelig meget inde i september, vi er nu. Men jeg tænkte, at det er bedre at lave nu, end aldrig at lave den. Ja, jeg tror bare, jeg vil starte. Jeg har en Garnier ansigtsrens her, som er cleansing gel mousse halløjse til normal og kombineret hud. Og jeg har sådan rimelig meget normal og kombineret hud. Så jeg tænkte, at den her ville være rigtig, rigtig god. Men jeg er ikke helt sikker på, om det er den her, eller hvad det er, der gør det, men jeg er begyndt at få sådan rimelig mange bumser. Det kan også være, fordi jeg er begyndt at spise rimelig usundt heroppe, men jeg mistænker den lidt for det, så jeg ved ikke helt. Men jeg har brugt den rigtig, rigtig meget her i august måned. Det er dog ikke hver dag, jeg har haft overskud til at bruge den om aftenen. Men ja. Og til den, så har jeg brugt den tilhørende creme. Og det er bare 24 timers creme, halløjse. Det har sådan en grøn skær, hvis man kan se det. Og det er bare sådan noget creme, der dufter sådan lidt stærkt og sådan noget. Hvilket jeg ret godt kan lide, fordi jeg tror, at sådan noget stærkt noget, det er det eneste, der kan håndtere min hud. Men den har jeg også brugt rigtig meget, og jeg synes faktisk, den er rigtig god. Men jeg er gået tilbage til sådan en gammel creme, som de har i starten af september, fordi at jeg tror, at den holdt bumserne lidt mere på afstand. Det har jeg brugt rigtig meget her i august måned. Så har jeg nogle ting til håret. Det første, jeg har, det er min balsam spray, og den her jeg går. Den har virkelig, virkelig, virkelig reddet mit liv så mange gange. Det er sådan en glis balsam spray, halløjse og fis til total repair. Til sådan tørt og skadet hår og sådan noget. Og den har virkelig, virkelig, virkelig reddet mig så mange gange. Når jeg har været i bade, de har bundet håret op, så det kunne tørre i sådan en håndklæde, I ved. Og så er jeg kommet ud. Og så kan det være, at der har været 5-6 minutter, før jeg skulle spise, og så kan jeg jo ikke bare sådan lige sådan snyde håndklædet, og så gå ned med hår, der bare sidder sådan her, og så kan man ikke sådan lige redde det ud med det samme. Og så er det virkelig, virkelig rart at have sådan en balsamspray her, som virkelig lindrer den smerte, de giver at redde vort hår ud. Og det har virkelig, virkelig bare været en skat i den her måned her, og jeg tror, det bliver ved med at være en favorit, altså virkelig, den dufter ikke så godt. Nej. Den dufter sådan lidt af kage på en eller anden måde, synes jeg. Men den virker virkelig, virkelig godt. Jeg ville ønske, at den havde sådan anderledes duft, men den virker pissegodt, så den har jeg været rigtig glad. Så derhjemme, der plejer jeg at bruge den der Moroccan Oil. Men den har jeg sgu ikke lige turet at tage med op på efterskole, fordi at den er lidt dyr. Så det ville være sådan lidt træls, hvis den gik i stykker eller blev gaflet af en anden, eller der skete et eller andet med den, fordi den er rimelig pricey. Så jeg har fået sådan en Tresemme Creatin Smooth Haloisa olie, og den har virket som en helt fin erstatning for min kære Moroccan Oil. Den har virket rigtig godt som en erstatning. Den er meget, meget tynd i konsistensen, og så kan jeg bare ikke lide at putte olie i hår, hvis det ikke er vådt, så jeg bruger den kun i vådt hår. Men den har været en rigtig, rigtig god erstatning for min Moroccan Oil. Så har jeg mine små babyer her, og det er et sandt mirakel, at de stadigvæk er hvide. Det er min skattebass her, mine Reebok sko, mine Reebok sneaks, og de har bare været sådan nogle skattebasser. Altså jeg har ikke gået så meget med sko, fordi jeg har mest rendt rundt her på skolen, men når man sådan lige har taget ned i Fakta, eller taget ind til Herning, eller et eller andet, så har jeg altid haft dem her på, fordi de er exceptionelle at gå i, og de er så fede og flotte, og de er bare det perfekte par sneaks. Altså, fordi de er hvide, så passer de jo også bare til alting, og det er bare... ja, det er bare min skattebasse. Det er så fedt at have nogle sko, så man ikke bare får ondt i fødderne at gå rundt i, og uha. Så har jeg altså et andet par sko, og det er mine klipklapper her. For altså, hvis der er, jeg skal have sko på, bare lige ned for at få noget at spise der. Så det er altså meget nemmere bare at hoppe i sådan et par her. Jeg vil ikke anbefale at investere i sådan et par hummel her, fordi at, altså, jeg har ikke haft mine særlig længe, og der er altså
sådan der, der de er flækket helt vildt meget op her, så jeg vil ikke anbefale dem at købe de her sko her overhovedet. Det er mere generelt det der med at købe et par klipklapper til, når man går på efterskole. Det er altså bare vigtigt. Og det er bare, det er den smarteste opfindelse nogensinde, altså. Men ikke fra Hummel, fordi de flækker i siden, og det gør de, og det... Og så er min farmand selvfølgelig smidt bongen væk, sådan at jeg ikke kan få dem byttet igen. Så har jeg nogle tøjfavoritter, og det første det er min t-shirt her. Den er fra H&M's mandafdeling, det er en størrelse medium eller sådan noget, den stil. Og den er bare sådan nem og dejlig at tage på, bare sådan til et par stramme jeans, og så er du sådan ready to go. Og det er bare mega lækkert at have en masse af dem her. Jeg har også i sort, og så er jeg faktisk ikke flere af dem. Men jeg elsker bare de her herre-t-shirts her, især de V-hælsede fra H&M'a, fordi de er så bare nemme og dejlige, og så er de også pisseflotte på. Det her det er lidt vådt, fordi jeg har været nede og vask her i går aftes. Men det er mine skønne, skønne, skønne bukser fra Vemoda. Og de er så enormt bløde, og så enormt dejlige, og så nemme og lækre at have på, og så hvis du bare har en stram top på, eller en stram langærmet på, eller et eller andet, uha. Den er simpelthen bare det lækreste materiale, og så lækre. Jeg er så glad for, at jeg har købt dem. Selvom jeg synes, de er lidt lovligt dyre, men jeg er så glad for dem. Jeg har også et par andre grå bukser, men den her, det er altså virkelig favoritten. Og jeg har brugt dem helt vildt meget i august måned. Så har jeg... Når jeg sådan lige har vandret ned i Fakta sammen med efterskolepigerne eller noget, så har jeg været rigtig glad for at tage sådan en pose her med, fordi så hvis man lige har købt lidt mere, end man regnede med, så har man den her pose her til at slæbe det hele med hjem i, og så er det også meget nemmere at holde styr på, at man ikke køber for meget, og jeg er helt sikker på, at mine veninder heroppe fra, de er også rigtig glade for, at jeg altid tager sådan en pose her med, fordi at de får også lov til at putte deres ting der i, og det er bare meget smart, at I bare går og bærer det hele i hånden. Jeg har også sådan en her, men den har jeg købt i dag, så det er nok ikke ligefrem min favorit, men den er også bare super fed og flot. Jeg har et enormt mange myslibar, og jeg har helt vildt mange af de her myslibar her. Jeg tror, jeg havde sådan 11 pakker med, eller sådan noget, da det var, jeg startede på skolen. Og jeg kan godt sige dig, at det har gjort nytte, hvis man ikke lige har kunne lide maden eller et eller andet, så... op og æde en myslibar i stedet for. Det har virkelig, virkelig hjulpet mig rigtig meget med at starte her og sådan noget, og dem har jeg spist enormt mange af. Hvilket er ret klamt, men... Ja. August favoritter. Og jeg håber også, at jeg kan få lavet indtil september. Jeg er ikke sikker. Og jeg er ikke sikker på, hvornår den bliver uploadet, fordi at i dag så er det den... I dag så er det den 7. september. Jeg filmer det her. Men skolen sådan lidt, det er ikke lige frem noget at råbe bror for. Det svigter rimelig nemt, og jeg ved, hvor lang tid det tager at filme en video. Jeg vil også gerne spørge jer om en ting. Synes I, jeg skal få klippet pandehår? Jeg kunne godt tænke mig at have sådan noget lige tyndt pandehår. Men jeg ved ikke, om jeg synes, at det vil være pænt. Jeg tror, jeg gør det uanset hvad. Men I må gerne lige skrive jeres mening i kommentaren. Så synes jeg, at I skal gå ind og tjekke min blog ud, fordi jeg har købt nogle nye ting i dag, som I kan læse om derinde. Sandsynligvis, når den her video her kommer op, ellers kan I læse om det senere. Og jeg synes, I skal tjekke min blog ud igen. Bare for hyggens skyld. Og så synes jeg, at I skal gå ind og følge mig på Instagram. Der hedder jeg Sofie Simone. Ud i det. Det er meget nemt at huske. Jeg kan også skrive det her. Men ja, jeg håber, at I har det godt derude, og jeg har savnet jer rigtig meget, og jeg håber, vi ses rigtig snart igen. Så fordi det er mega smart, når det er, at du ikke gider at bruge alle dine penge på en pose. I kan se det.